Hej og velkommen til Sumpen Skræk Talkshow. I dag har vi... Det er Karle. Og hvad laver I den her uge? Vi danser. Ja. Okay. Ja. Ja, jeg tænker allerede, jeg giver jer en varm velkomst med den her forfærdelige leg, I skal tage ud i. Det er, hvor I har håndjern på inde i den her kasse, og så skal I finde de 2 nøgler til jeres håndjern. Og for hver halve minut, der går, skal I tage sådan en der Bean Boozled, og de er virkelig klamme. Ja. Så lad os se, hvordan det går. Og nu er vi så i gang, og I begynder bare nu. Jeg har tid på... Jeg har en her. Okay, så den første nøgle er fundet nu. Men nu skal vi... Så de mangler Hvad er det, der en. Og klumper? nu skal I altså, Ej. nu skal I spise en Bean Boozled. Må vi godt bare tage en? I skal bare tage en. Skål. Ej, må jeg godt krybe ud? Hvad er det? Det er der desværre ikke mulighed for. Ej, må jeg godt krybe ud? Det lugter faktisk af lort. Det Det lugter faktisk af lort. Achiv. Ej. Der er en skraldespand her, Altså, har du fundet en nøgle, eller? Nej! Tag en til nu. Her. I skal tage en. Okay, jelly bean number 2. Min ryg. Godt. Fik I nogle gode? Hvor der fuck er den henne? Okay, nu skubber vi det hele ud, og så finder... Ej, det er guldsættet, det smadrer nu. Nej, er det? Nej. Okay, nu så får de lov til at tage det uden håndjern, og så får vi se, om de kan. Vi skal tage flere... Altså, kan I se Ja, nøglen? og I skal have en ny Bean Boozled. Ja, vi kan godt tage en. Spis en mere. Okay. Nej, vi skal lege. Vi skal spise en. Ej, det kan jeg Vi altså kan ikke. godt se nøglen. Vi kan se den. Den ligger der. Åh! Endnu en klam Bean Boozled. Fuck det. Altså. Au, det er! Fuck, jeg er det! Ej, ad. Hey. Og der var den anden, så nu kan I så tage hænderne ud, og så er I færdige. Føj. Okay, så nu skal vi til... I skal vinde det her trofæ. Ja. Og måden I gør det på, det er, at I skal sige så mange roller til musicalen som overhovedet muligt. Okay. På 30 sekunder. Okay. 20 sekunder, Nej. det er rigtigt. Jo, 20 sekunder. Ja, det er der. Og her kan I se, hvad de andre de fik. 18, 15, 12, 8. Hvad sigter I efter? 19. 20. Nej. 3, 2, 1, nu. Olaf, Triste, Fiona, Shrek, Lumiere, Lystig Svend 1, Lystig Svend 2, Lystig Svend 3, Lystig Svend 4. Jo, er Fiona Trold. Belle, Elsa, Buzz Lightyear og Dragen. Okay, så det endelige resultat var 13, hvilket får jeg på en 3. plads. Det er altså ikke helt dårligt. Det var egentlig det for det her talkshow-afsnit. Hvordan var det? Ikke sjovt. Det var sjovt, men det var meget sjovt. Ja. Det er lige præcis sådan, det skal være. Så tak fordi I kom, Selv så. og tak fordi I så med. Yep. Ses næste afsnit.